Goddag alle sammen, og velkommen til OG Live. Hej, mit navn er Pedro, og jeg går i 2. Og jeg går også i 2. og jeg hedder Esma. Vi er jeres værker for i dag. Vi er jeres ankers for i dag. I dagens program kommer vi til at præsentere nogle nye stamklasser med en lille kort video. Og så kommer der en lille interview med første gear. Ja. Efter det kommer hverdagen til at have en lille snak med elevrådet. Og så kommer vi også lidt ind på den næste fest. Ja. Vi kommer også lidt ind på 3. I og 3. M'ernes rejse for sidste gang, som var i Italien. Men nu skal vi lige over til en lille video. Og det er om nogle første G'er, om deres nye stamklasser. Ja. Ja, jeg hedder Jody. Jeg går på 1. B. Det er biotek. Ja, biotek det er sådan meget naturfagagtigt, sådan meget med celler og ja. Jeg hedder Amara, og vi er Global Society. Jeg synes, min studieretning er fed og hyggelig. Jamen, jeg synes det samme som Amara. Jeg synes, det er sjovt at prøve noget nyt. Jeg er glad for at gå her på Ørsted. Jeg synes virkelig, sådan, det er fedt, hvordan lokalerne er, hvordan skolen er bygget og det hele. Altså, jeg synes, det er fedt nok. Det er anderledes, end det, jeg havde troet, det ville være. Men jeg synes, altså, den er god. Jeg hedder Ida, og jeg går i 1. N. Jeg hedder Gwen, og jeg går i 1. K. Jeg har været supersproglig, fordi at jeg fandt ud af, at jeg var mega god til AP. Og det, jeg bare synes, at det var virkelig fedt. Og så var der 3 studieture, og jeg tænkte, at det var bare luksus. Jeg synes, det er mega fedt. Matematik på C-niveau, det rykker. Min studieretning er Global Society. Jeg valgte Global Society, fordi jeg gerne ville blive bedre til engelsk. Jeg hedder Melina, og jeg går på supersproglig, altså klassen K. Jeg er rigtig glad for at gå her. Jeg er rigtig glad for min linje, fordi sådan, jeg kan godt lide at have sprog, og det interesserer mig mere end sådan noget med ja, naturvidenskab, og sådan, jeg er ikke særlig god til matematik, så ja. Hej, jeg hedder Theo, jeg går i 1. D. Jeg har mat A og fys A. Ja. Hvorfor har du valgt mat A? Ja, det er mega fedt. Plus jeg er god til mat, så tænk bare, det må være det, jeg tager. Er din klasse meget stræber? Nej. Det tror jeg ikke, der vi er, for at være ærlig. Fordi sådan, der er ingen altså rigtig kan finde noget matematik. Så jeg hedder Karoline, og jeg går i 1. I. Og jeg hedder Ida, og jeg går i 1. K. Og hvad for en studieretning har du? Mediefag. Og jeg har supersproglig. Mediefag, så det er meget slækker, eller hvordan? Nej, jeg synes, det er meget sjovt, men ja, altså, jeg har hørt, at de andre har rigtig mange afleveringer for. Det synes jeg ikke rigtig, vi har, så jeg ved ikke, om det er slækker, men vi er i hvert fald ikke lige så meget sådan for, som de andre. Jeg hedder Victoria, og jeg går i 1. I. Og jeg hedder Alma, og jeg går også i 1. I. Og hvad studieretning har I? Jeg har medie A engelsk A. Jeg har også medie A engelsk A. Og er I glad for at gå her? Ja, meget. Det er sådan meget hyggeligt. Ja, jeg er også glad for at gå her. Det er meget spændende og meget kreativt. I took her back to the truck, she was uncool. Spitting all out the sunroof, do her missing too. But does she have the sexy voice sound like... Ja, jeg kommer til Lyskrydsfesten. Jeg er også i festudvalget, så det, sådan, det skal man bare. Tak til Lyskrydsfest. Jeg kommer til Lyskrydsfest. Og hvad farve skal du være? Grøn. Fedt, hvad med dig? Jeg kommer også til Lyskrydsfest. Og hvad farve? Jeg skal være green. Jeg kommer som farven rød, fordi at, der er taken. Så. Ja, jeg kommer til Lyskrydsfest. Og hvad farve skal du være? Det har jeg ikke lige fundet endnu. Altså, jeg kommer til Lyskrydsfesten, så ja. Og hvad farve skal du være? Grøn. Jeg tænker vel, det bliver en grøn. Så du er bare ready? Ja, ja. Jeg er også billig og villig. Fedt. Klar
Mara og Kiki fra 3. I og Karoline fra 1. I for at lave den her skønne reportage om de dejlige 1. G'er. Mit navn det er Marta, jeg går i 3. M, og jeg har fået lov til at være jeres vært i dag. Og som vi jo lige så, så er 1. G'erne jo så småt begyndt at starte i deres stamklasser, og derfor har jeg også fået besøg af to vaskeægte 1. G'er. Her har vi Freja fra 1. M, og så har vi Emily fra 1. N. Så vil I ikke lige fortælle lidt omkring, hvad har været det fedeste ved at starte i de her klasser? Altså det fedeste, det har klart været at komme sammen med en masse mennesker, der har de samme sådan, interesser som en selv. Vi er jo en papegøjeklasse, så vi er jo blandingen af medier og musik, men vi føler os ikke sådan opdelt. Vi er et stort fællesskab, og det er virkelig rart. Ja, altså jeg vil også sige hele det der fællesskab, der er omkring det, fordi vi alle sammen har ens interesser og gerne sådan har det samme mål. Så det er i hvert fald det, jeg synes, der har været fedest. Og hvad er det for en studieretning, du har? Jeg går på Global Society. Okay, fedt. Har det ledt op til jeres forventninger, den her opstart i jeres nye klasser? Ja, altså jeg glæder mig virkelig meget til at se alle mine nye klassekammerater også, fordi mange af dem kendte jeg i forvejen. Og det har bare det har været vildt fedt. Og så får vi at vide, hvad vi skal i gang med at lave, og vi skal i gang med at lave projekter sammen og sådan noget. Så det har virkelig ledt op til alle forventningerne. Ja, altså jeg kom jo ind med den indstilling om, at jeg ikke havde nogen forventninger til min klasse. Men altså, hvis jeg havde, så ville de også have sprunget skalaen fuldstændig, fordi alle de bare er super søde og virkelig medkommende. Ej, det er jeg glad for at høre. Kan I mærke en forskel i det her med at skulle starte i grundforløb, og så nu at skulle starte igen i en ny klasse? Er der en forskel i det? Ja, altså jeg tror, at det har meget at gøre med det sådan spring, der er, når man kommer fra grundforløbet, og så over i sin studieretningsklasse, end når man kommer fra folkeskolen og skal starte i grundforløbet. Der er i hvert fald meget mere stille i modulerne og så videre. Ja, det altså jeg kan også mærke på mig selv det der med at lige komme fra folkeskolen af og komme direkte over stor ny skole, meget nyt, men ved grundforløbet der er vi er blevet vant til at være på skolen og alt sådan noget. Så det var en meget nemmere start at komme ud i studieretningsklasserne, også med alle de der studieretningsintroduktioner som vi havde. For det fik en til at tænke på nogle linjer, man måske ikke har tænkt på før. Okay, virkelig fedt. Så her til sidst, hvad ser I mest frem til i jeres år som 1. G'er? Altså, jeg ser frem til den tur, vi faktisk skal på her i næste uge. Mm. Og så bare til at have et mega fedt år med alle dem, jeg er kommet i klasse med og sådan noget. Ja, ja altså jeg ser også frem til vores introtur og vores studietur, vi skal på. Men også bare sådan, altså fællesskabet, og hvordan vi ligesom sådan skaber minder sammen, det er nok det, jeg glæder mig mest til. Fedt. Tusind tak, fordi I gad at komme. Nu skal vi hen til noget helt andet. Vi skal nemlig høre lidt omkring medieeleverne i 3. G studietur i Firenze. Ja, hej. Jeg hedder Leonora, og jeg går i 3. I. Og ja, som sagt, så var også 3. G medieelever i Firenze her i slutningen af oktober, hvor vi fik undervisning på New York Film Academy, der uddanner professionelle filmskabere. Og den her tur, den var betalt af det, der hedder Erasmus Plus, som er et program, der giver penge til, at unge kan komme ud og rejse og møde andre på ens eget niveau og alder. Og ja, vi på skolen, vi er med i det her program, så derfor vil vi også opleve, at flere klasser og elever vil komme ud og rejse. Blandt andet så skal 5 elever her fra skolen til Graz i 2 uger, her i starten af december, og ja, det er også betalt af Erasmus Plus. Vi har Mathias med fra 3. I, som vil fortælle lidt om turen til Firenze. Så ja, var det en god tur til Firenze? Det var en super fed tur, utrolig lærerigt, fordi vi kom jo ind til nogle folk, der havde styr på deres fag, og det hele var bare skræddersyet til os, så vi kommer direkte ind og bare klar til at skulle lære en hel masse omkring det her med at lave film. Men også meget dramaturgisk. Så vi har skulle blive delt ind i nogle grupper og blive sat ud og skulle lave nogle små kortfilm, som skulle tage i et helt take ad gangen, nogle sådan long shots. Så vi blev delt op i grupperne, og så fik vi tildelt nogle PR-tager hver. Ja, og nu du nævner den her video, så skal vi faktisk til at se den nu. Ja. Så ja.
Ja, kan du fortælle lidt om processen ved at lave den her video? Var det ikke svært, når det var sådan en one take? Jo, videoen her, som I lige har set, den var faktisk virkelig svær at lave. Vi tog rigtig mange takes, fordi det skulle være det her long shot. Vi skulle få Cornelia, som spiller den her mystiske person, til at gå fra mellem pæl til pæl, uden at blive opdaget. Man skulle jo ikke se hende løbe. Så jo, det har været utrolig svært. Også processen op til, hvor vi har skulle kreere et storyboard og sidde og udtænke idéer og brainstorme sammen med lærerne fra Filmakademiet. Så jo, det har været en lang og besværlig proces, men vi fik jo noget rigtig fedt ud af det. Mm. Tusind tak, fordi du ville være med i dag. Og et andet besøg ud af huset, det var 2.G medieelever, som har lavet en lille video fra Ungdommens Folkemøde. Okay, hej, jeg hedder Ida. Vi kommer fra 2. Isme på Ørestad Gymnasie, og vi står på Ungdoms Folkemøde. I dag der har vi tænkt os at interviewe en masse om, hvorfor de er her, hvorfor politik er vigtigt for dem, ja, hvad de laver her. Du på Ungdoms Folkemøde i dag? Vi er her med skolen. I dag skal jeg også selv interviewe folk til folk med noget efterskole. Og vi går rundt til de forskellige boder og kigger. Jeg er kommet for at lære noget mere om alt det politik, vi har her i Danmark, og høre lidt mere om, hvad de forskellige partier er her for. Udforsker, tror jeg. Jamen, jeg er her med en klimabevægelse, der hedder Fridays for Future, som jeg arbejder som aktivist i. Senere skal vi skrive en opgave om det, men det er også fordi, vi skal, vi skal høre om de forskellige ting. For eksempel har vi lige hørt lidt om Norden, og vi skulle lave en quiz om nogle forskellige lande og sådan noget. Hvorfor synes I, at Ungdomsfolkemødet er vigtigt? Men det er vigtigt, så man finder ud af, hvad man synes politisk. Får nogle input, man måske ikke normalt har i hverdagen og sådan. Jeg regner med at lære en masse, få noget mere viden om de forskellige partier, der er her. Indblik i de forskellige ting i verden også, og så unge også har en stemme. Der er mange gode budskaber og sådan noget. Det er godt. Det er vigtigt, fordi at det er os, der er fremtiden, så derfor er det vigtigt, at vi ved noget. Fordi man får noget at vide om sådan politik og ting, der er vigtige. Der er et stort fokus på politik for unge i dag. Interesserer du dig på nogen måde for politik? Ja, helt vildt meget. En lille smule, nogle gange. Jeg interesserer mig meget for politik, og jeg synes også, at det er vigtigt, at andre unge skal interessere sig for politik. Ikke rigtigt, ikke lige nu. Ja, det bliver man nødt til jo. Altså, du ved det jo også. Altså, jeg drømmer lidt om at blive politiker, når jeg vokser op. Jeg vil gerne blive statsminister. Så ja, altså, det, jeg synes, det er ret fedt. Der er bare en dag, der er dedikeret til det. Ja, det gør jeg. Hvorfor gør du det? Til Ida, Vester, Benjamin og Ella fra 2.E for at lave den her rapportage for Ungdommens Folkemøde. Og udover at vi har en masse projekter og samarbejder ude for skolen, så har vi jo selvfølgelig også projekter her på skolen. Og derfor har jeg så fået besøg af vores skønne elevråd, vores to elevrådsformænd, nemlig Magnus fra 3.B og Lærke fra 3.N. Og kan I ikke lige forklare os lidt, måske dig Lærke, hvad går I egentlig at lave i elevrådet? Jamen i elevrådet så har vi selvfølgelig problemer op, som vi oplever her på skolen. Vi fokuserer rigtig meget for tiden på trivelsen for eleverne og hvordan vi kan forbedre den. Og dermed går vi også i samtale med alle medlemmerne af elevrådet og så også Mads og ledelsen om, hvordan vi egentlig kan forbedre trivelsen og hvad der egentlig foregår på skolen, som gør, at elever måske laver, der sker elevfrafald. Derudover så tænker vi også på at skulle lave et førstehjælpskursus, sådan så det er, at nu er det jo STX, vi skal have dannelse og hjælp. Førstehjælp, det er jo også, at du danner dig, og du lærer, hvordan du kan redde menneskeliv. Så det prøver vi også at få sat ind til næste år, og så laver vi også udveksling til Norge, hvor der er nogle 2.G'ere, der skal til Norge og være med i elevrådet i Norge, hvor der så kommer nogen fra Norge herhen til Danmark og skal være med i vores. Så vi laver en hel del spændende ting. Fedt, det lyder virkelig spændende. Og som du også lige sagde, så har vi også besøg af rektor Mads her i sofaen. Og hvorfor er det der så vigtigt, at vi har et elevråd her på skolen? Det er utroligt vigtigt, at vi har et velfungerende elevråd på skolen, fordi det er jo der elevernes stemme bliver hørt.
Altså det er der, man har direkte elevindflydelse. Og det er jo for at leve op til elevdemokrati. Men det er også sådan, at fra et rektorperspektiv, at der er utroligt mange beslutninger, jeg er nødt til at inddrage elevrådet i, altså før jeg træffer beslutningen. Der er mange ting, jeg ikke kan få igennem, før at jeg har talt med forpersonerne eller hele elevrådet. Jeg sidder også med til langt de fleste af elevrådets møderne og lytter der og tager med. Og de input, jeg får, der er forpligtet til, så det gør jeg også gerne, så er den med i min beslutning. Derfor er det så utrolig vigtigt. Og man kan sige, Lærke nævner jo nogle ting, som er hverdagen, og det er utrolig vigtigt. Det er jo vores hverdag, hvad der sker i klasserne, også lige ude foran. Rigtig godt. Ja. Er der noget mere, du kunne tænke dig at tilføje omkring det her med elevrådet? Ja tak, der er faktisk lige et sidste ting. Nu håber jeg ikke, at det skrætter for meget. Nej. Men vi står jo der, hvor vi skal have førstegangerne med ind i elevrådet. Og vi håber på, at vi får en masse engagerede elevrådsrepræsentanter fra første G også, sådan at deres stemme selvfølgelig også bliver hørt i elevrådet. Og vi gør, hvad vi kan for at få dem rystet godt sammen. Vi har nogle aktiviteter for, at man også kan kunne mærke, at det er sjovt at være med i elevrådet. Så der bliver både noget socialt, men bestemt også noget meget, hvad skal man sige, fagligt elevrådsarbejde. Så vi glæder os til at møde første G'erne i elevrådet. Det håber jeg også, at der kommer en masse første G'er med. Et af de projekter, som elevrådet også er med i, det er det her hytteudvalg for tredje G'erne. Magnus, kan du forklare lidt, hvad er det? Altså, vores mål er jo at samle penge sammen til en trivselstur for alle tredjegærende. Og det er, den måde, vi gør det på, det er, at vi laver en hel masse arrangementer, som vi holder her på skolen, for både inden for folk på skolen og udefra. Og de to, vi lige har gang i planlægning nu, det er, at vi viser fodboldkamp den 30. november. Og derefter vil vi holde julehygge for elever og forældre. Og det håber jeg så, at vi kan skrabe nogle penge sammen, som der kan gå til trivselstur for alle klassen i 3.G. Og hvorfor er det så vigtigt, at 3.G'erne de får en trivselstur? Der har været en hel masse under corona, hvor vi simpelthen har siddet hjemme og ikke set hinanden. Og det vil vi prøve at kompensere med at komme ud og være lidt mere intime. Altså komme ud og lave måske ud en hytte, ud i en brobygning, ud hvor man kommer til at presse sin grænse lidt sammen og dermed få et stærkere fællesskab. Virkelig fedt. Tusind tak, fordi at I kom med her i dag. Nu skal vi videre til endnu et elevstyret projekt. Det er nemlig selvfølgelig den næste fest. Ja, som sagt, så har vi jo snart fest her på skolen. Og derfor har vi fået besøg af den nye formand for festudvalget, som er Isabel fra 2.L. Og hun vil fortælle lidt om den kommende fest. Så kan du starte lidt med at sige, hvornår er festen og hvad er temaet? Festen er den 2. december, og temaet er lyskryds. En billet koster 78 kroner, og du kan... Den koster 87 kroner, og du kan allerede købe den både på link, vi har på Instagram, men også som en begivenhed på Facebook. Ja, hvad kan man forvente af den her fest? Altså, du kan forvente det samme som til alle festerne, at vi har et mega fedt, og at det er sjovt, og man kan få talt med en masse forskellige på de forskellige overgange. Så hvad er sådan konsekvenserne ved, hvis man for eksempel ikke tager med og ikke køber nogen billet? Altså, der er selvfølgelig det nu, som at hvis man ikke køber billet nu, så kan vi jo ikke holde festen. Men i det lange løb, så kan det jo også betyde, at vi faktisk ikke har den samme budget til at købe for eksempel en rigtig fed kunstner til gala. Ja, og som Isabel jo nævner, så har vi altså vores egen økonomi i udvalget, og derfor så afhænger vores økonomi meget af, at eleverne køber billetter, så vi netop kan få en fed kunstner til gala, fordi det ved vi, at der er mange, der gerne vil have. Og derudover så er det altså den samme DJ, som der var til sidste fest, der kommer til den her fest. Og I skal huske at tjekke Instagram, fordi der kan I skrive jeres sangønsker ind, der bliver lagt noget op på story. Man kan købe billetter inde på Instagram, og man kan købe billetter inde på begivenheden på Facebook. Vi har blandt andet lagt billetterne inde i bioen på Instagram, altså den store Instagram. Så man kan købe billetter over det hele. Og ja, altså os 3.G'er, vi slutter jo snart i festudvalget, og derfor så har vi brug for nogle nye ansigter i udvalget. Så hvis man sidder og tænker, at man gerne vil være med, så kan man skrive til Isabel, og hun går i 2021L, eller til Gwen, som går i 2022K. Og festen, det er altså den 2. december. Husk at komme, og som sagt er det lyskryds.
Så ja, tak fordi du ville være med, Isabel. Og nu ser vi en lille video fra introfesten. Yes, så stor credit til Tobias fra 2.E for at have taget nogle mega flotte billeder med nogle mega flotte mennesker fra sidste gangs fest. Det var en mega god oplevelse, synes du ikke også selv? Mega! Mm. Men nu til den gangs fede lyskrydsfest, som er kommet til at foregå den 2. december. Husk at få købt jeres billetter i god tid. Mm. Hvis I har svært ved at finde billetterne, kan I gå ind på Ørestads Instagram og finde linket nederst. Ja, så her kommer dagens quiz. Men vil først gerne lige sige, at sidste måneds venner har fået deres præmie. Så ja, til denne gang spørgsmål. Ja, hvilken farve kan man have på til lyskrydsfesten? Er det A, rød, gul og blå, eller er det B, lilla, orange og gul, eller er det C, rød, gul og grøn? Ja, men til vinderen, de kan få et gavekort til lavkagehuset, som går til 150 kroner, så I kan købe nogle lækre kager. Ja, men Pedro, jeg har hørt, du skal med til festen. Måske. Ja, har du tænkt på, hvad du skal have med til, have på til festen? Ja, nok lilla. Lilla? Hvem er dig? Mm. Jeg har tænkt på noget gult i hvert fald. Interessant. Men ja, det var alt det for i dag, alle sammen. Tak fordi I så med. Hej. Hej. Vent.